Det er endnu engang blevet tid til en af de videoer, jeg elsker allermest at lave. Jeg skal åbne Tops pakker, og rigtig mange af dem. Og hvis I ikke ved, hvad Tops er, så har jeg faktisk bare ondt af jer. Jeres barndom har nok ikke været lige så sjov som min. Men det kan jo ske, så derfor så får I lige en kort præsentation her. Så kort sagt, så er Tops fodboldkort. Og med de her fodboldkort, der er det altså kun fantasien, der sætter grænser. Du kan skabe dit eget drømmehold, du kan bytte kort med dine venner, og så kan du selvfølgelig skabe en samling af alle dine yndlingsfodboldspillere. Og jeg har været så heldig, at Tops har sendt mig nogle fodboldkort, og vi skal åbne en masse i dag. Fordi at Tops har en masse forskellige kort. Nogle kort er selvfølgelig mere sjældne end andre. Du kan være så heldig at få spillere fra din yndlingsklub, og du kan også være så heldig at få legender fra din yndlingsklub. Og en af mine personlige favoritter, så kan du endda få signerede kort. Tops de har fodboldkort i alle former og farver. Så kan du lide fodbold, så er Tops helt sikkert noget for dig. Så hvis du har lyst til at få dig din egen Tops Match Attack kort, så tjek topsnordic.com ud. Der er link til den i beskrivelsen. Igen skud til Tops for at sende mig nogle kort. Og med det, så håber jeg, I nyder den her video. Og med det, så skal vi ellers bare i gang. Vi har en masse forskellige. Altså, der er ting her, jeg ikke har set før. Jeg har altså bare stakket dem her op i årvis. Så jeg tænker, vi prøver lidt af hvert. Så nu har vi lidt af det her. Jeg tænker, vi gemmer til senere. Mest fordi de pakker, jeg er ikke vant til. Så dem ser jeg sådan rimelig meget frem til. Stadium Stars. Der er lidt mere farve i kortene. Og de her booster her. Hallo. Prøv lige at lure nogle kort, man kan få. Ja, det ser jeg sådan set frem til. Vi har en masse ting her. Vi skal ikke åbne det hele dag. Bare roligt. Jeg kunne godt, hvis det var. Men så kunne vi sidde her i lang tid. Ved du hvad, jeg tænker, vi tager starterpakken med, fordi det er den her, jeg ligesom går ud fra, at man kan lægge spillerne sådan ind i. Den er vigtig at have. Det er ligesom der, hvor okay, nu kan du samle, så kan du se, hvor langt du er i processen. Og der har vi selvfølgelig de første par pakker. Så har vi selvfølgelig facitlisten, som jeg vælger at kalde den. Altså her, hvor du kan se samtlige spillere fra samtlige hold, samt hvilken værdi de også har. Så det er jo nice. Og nærmest det vigtigste, hæftet, hvor vi trods alt kan lægge kortene ind. Så med det, lad os komme i gang. Den er helt hvid. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal sige til. Er det sådan en... Altså, jeg er nysgerrig på, hvad der ligger her. Jeg ved ikke, om det er det samme kort, men vi starter med den. Okay, det er de matchet. Damn. App rewards. Exclusive. Hallo? Det er første kort. Og der står altså limited edition på den næste også. Er den her pack bare vildt special? Turbo Talent. Ja, det skal jeg love for. Han er Vinicius. Bum. Okay, alle kortene skinner jo fuldstændig. Jeg føler ikke, man kan få meget bedre end det her. Det her, det er sådan lidt toppen af poppen, føler jeg. Og så ligger Haaland også bare og chiller. Injury card, den er selvfølgelig god til, når man lige skal... Man kan jo trods alt spille mod venner. VAR, selvfølgelig er der et VAR-kort. Referee kort, nice. Så hvis man har lyst til at spille mod venner, så tænker jeg altid, det er godt at have lidt VAR på dig. Men vi åbner simpelthen Vinny, Haaland og den her. Bum, limited edition. Jeg er bare en limited edition master. Det er altså bare, der kan jeg bare et eller andet. Så standard ligesom sat. Jeg tænker ikke, vi kan holde det niveau. Nu må vi se. Jeg tror ikke, det er muligt i de her packs. Så det her det er lidt mere de der basic kort. Leo, Felipe, Leao. Og så kommer der noget til sidst. Ved du den om? Haha. Kutsuma, selvfølgelig. Og, er det en autograf? Signature style. Jeg håber virkelig ikke, at det er Danilo Pedrajas autograf, for så er den godt nok tudegrim. Men kortet er vanvittigt fedt. Kameraet ophænger, hvordan skifter farve. Mega fan. Det må man give tops, det kan de. Altså, kort designs, alt det der, det spiller bare altid. Okay, det vigtigste er, at vi... Eller ikke det vigtigste, vi skal gerne undgå nogle dubletter. Så har vi lidt Mané, har vi Elliot. Sancho. Yeah. Lidt ærgerligt, hvad der er sket med ham. Danilo. Og hvad har vi ellers? Tammy Abraham. Det er rigtig nice. Stadigvæk Roma. McQueen, altså nu bliver det sjovt. Tomiyasu og det er Leroy Sané med hvad er han? Og det skinner bare. Sané, han er trods alt finisher. Og ingen andre end Declan Rice signature. Og den er også grim. Men en autograf er aldrig køn. Det kan vi hurtigt blive enige. Der er ikke nogen, der har en pæn autograf. Prøv lige at sige mig imod. Man of the match signature style. Kig lige værdien også. 10,5. Det shiner. Det er smukt. Det er Magai. Det er sådan en J.K. Nellerpakke, det her. Bayern, Arsenal. Jeg kan lide det. Vi kan godt lige få åbnet dem her også, for jeg tænker, det er normale kort. Jeg skal bare lige være sikker på det, trods alt, at de samme type pakker, der ligger også en her. Der er en hvid pakke mere. Okay, kom. Ja, okay. Nu er jeg spændt. Og de samme packs. Ja, som der ligger der i. Vi tager altså den her til starten, men der er ikke så mange kort i, så lad os se, hvad den kan. Man kan så sige, at de kort, der er så til gengæld, virker det til ret vanvittigt. Så vi har app-kortet, så har vi Darwin Nunez. Okay, der er lige to kort i. Og McQueenias, begge to i limited edition. Jeg har lige prøvet at skrue lidt op for lysstyrken på kameraet, så håber jeg trods alt, I kan se dem lidt bedre. De er også stadig lidt mørke, men you get the point. I kan se, de skinner. Det er smukt. Og limited puljen, den er bare... Jeg tænker faktisk, at jeg gerne vil gemme dem her. De kan altid bruges til et eller andet sjovt. Jeg ved ikke, en kold regnværsdag, noget main channel content, et eller andet. Men limited, I skal se limited packs. Så lad os se igen, der er nok kun sådan, ja, et kort i, eller to kort i, hedder det. Ja, vi så noget United, så det er ikke et kort, jeg har lyst til at beholde selv. Det kan være, at Dingo, han skal have det. Vi har til start med Theo Hernandez til AC Milan-fansene.
og selvfølgelig limited edition, Lisandro Martinez. Jeg kan lide, at de ikke bare alle sammen er samme farve. Det er virkelig nice. Og faktisk fint i forhold til altså forsvarsspillere til mit limited edition hold. Det begynder faktisk at se godt ud. Lige en højre bak. Så har vi Martinez, Theo, Marquinhos. Vi har ikke en højre bak, vel? Og så har vi noget Darwin, noget Haaland og Vini. Bro, jeg kunne vinde Champions League med det hold. Nå, nu skal vi prøve noget andet. Vi har en eco-pack, som selvfølgelig skal åbnes. Der står der en plus 36 kort plus en fri bonus limited edition kort. Så har vi den her kæmpe en Stadium Stars med fire eksklusive Stadium Star limited edition kort. De her kort, de ser altså sexy ud. Jeg tror, det er dem, jeg ser mest frem til. Lad os prøve at starte med noget eco. Jeg kan stadig ikke fatte, jeg har det her kort. Altså, er det sådan virkelig, virkelig rare? Over bare kom op mod mig, jeg smider det her kort. 100 af defense, 100 attack. GG, jeg har vundet. Kom on. Okay, og vi lidt... der er også hvide. Okay, helt sikkert. Vi åbner også de andre, fordi der er sjovt nok været to. Okay, den er det føles som om, der er ét kort i. Det er måske fordi, det bare vejer mindre. Så vi har noget igen Manchester United. Hvis vi lige kan ane det der. Så har vi selvfølgelig appen her, og vi vender den om. Er der kun ét kort der? Goddammit, så er det Martinez igen. Nå, den kan vi give væk, hvis nogen vil have den. Men er det så bare de samme type 12 kort som dem her? Ah, det er det. Okay, det giver mening. Jobbe, hallo! Det er ret nice. Jesper Lindstrøm, come on. Er vi Grealish, Ansu Fati, Martinelli, Sporting Feast, Tammy er tilbage. Selvfølgelig, du kan få logo af der for ved Salzburg. Så vi Rafa Silva og who dat? Milan Skriniar i Eliminator. Og så har vi endnu en autograf, og det... Goddammit, vi vælter i dem, Philip Andersen. Ja, han skal nok også søge sig lidt på autograf. Vi kører videre, vi skal se, hvad Booster 10-packen den har til os. Jo, den ligger i... Bra, okay. Det er tryhard, hold da. Den skal vi passe på. Det er sådan en... Jeg ved bare, det er sådan, jeg kommer til at gemme den her. Og så kommer jeg til at lægge min SD-kort eller sådan et eller andet random deri. Ja, typen, hvis jeg får sådan en her, så kan jeg ikke rigtig smide den ud. Det er ligesom iPhone-cases og sådan noget. Vi prøver at åbne, hvis vi kan. Uden at jeg bare flækker kort ud over det hele. Altså, okay, jeg føler, jeg er i besiddelse af noget, der virkelig skal passes på, men det er jo bare fodboldkort. Men de har godt nok gjort meget ud af det. Så åbner vi stille og roligt. Okay, den er bare grænne, den her. Bang. Og så skal vi ellers... Og Musiala, det var også fint. Jeg tør ikke rødden, jeg tør ikke rødden, jeg tør ikke rødden, jeg tør ikke rødden, det er Ronaldinho! Hvad skal jeg gøre? Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Hvad gør jeg nu? Jeg var ikke forberedt på sådan en situation her. Kun 99 attack. Det burde være 400. Manden, der nærmest fik mig til at forelse mig i fodbold, sidder jeg med i hånden lige nu. Legend and this. Hvad står der ved Musiala? Artist of the game. Ja, well, nu har jeg så ham inde i parken. Han er faktisk ret decent. Wow. Ronaldinho. Vi passer lidt. Vi passer på. Så er det da klart, den er så indpakket. Selvfølgelig skal du passe på sådan en kort der. Fabio, Szoboszlai, Cornet, Trent. Han er blevet klippet siden. Nok meget god idé. No. Det er næsten den første Newcastle. Sean Longstaff. Come on. Jeg synes godt, jeg kunne genkende frisyren Maurits. Ved du hvad? Du ryger lige oven i jobbet. Bum. Smukt. Marquinhos. Ender. Neuer. Okay, fedt godt kort. Vi har en lille Thiago Alcantara. Finisher Rashford. Ja, han er finish, så der har de ramt spot on. Battler. Hvad er det? Det er fedt og kort, men hvad? Black Edge Edition. Gabriel Jesus. Come on. Endnu et nøjere kort. Alonso. Okay, prøv lige at se, hvor det sker der. Jo. Ej, jeg er så glad for, at kameraet rent faktisk opfanger det. Det havde virkelig været ærgerligt, hvis det ikke gjorde. Xabi Alonso. Lige oven i en Leverkusen-spiller. Det er jo meant to be, siden han er træner der nu. En Tapsoba-autograf med en Jacob Ramsey. Det er rigtigt. De er jo i Conference League nu. Next Gen, vanvittigt fedt kort, og en Borja Iglesias til sidst, som altså også bare shiner fuldstændig. Ej, hvis I det der Xabi Alonso kort, det er mega fedt. Hvad er det for noget? Det er bare en kult hero. En spiller, du ikke kan have, det må man bare sige. Ligesom Ronaldinho. Meget, meget logisk, at de skulle ligge sådan en her, fordi selvfølgelig skal du passe på sådan en kort, og det kommer jeg selvfølgelig også til. Nå, nu til noget, jeg også har set rigtig meget frem til. Mest fordi den er så grande. Det er Stadium Stars med fire eksklusive Stadium Star Limited Edition cards. Så jeg ved ikke, om det kommer til at være stadions. Er den også pakket? Er den så stor, den der? Er det så pakket sådan en der? Hende. Det vil forklare vægten. Jo, det er det. Smart. Så forventer jeg næsten, at kortene også er store. Men det vil ikke rigtig give mening. Jeg er spændt på, hvad det er. Vi åbner forsigtigt. Så ligger der hvad, to. Okay, to af dem. Fint nok. Ja, den der. Og vi har... så ligger der også lige sådan en enkelt der. Okay, vi starter med den her, for jeg tænker, der er legit et måske to kort i. Og så håber vi ser noget smukt. Det bliver Dortmund, kan jeg sige. Så skal det... kunne det ikke lige være sådan Marco Reus eller sådan noget? Vi kører, og vi vender. Og jeg tror, der er to kort. Nøjer igen. Han er godt nok populær i dag med nogle nøjer. Så har vi Martin Ødegaard, McCapte, og der er fire kort. Tadic. Det var Marco Reus.
Okay, så det her, det er en stadium star. Så ikke et stadion. Jeg skulle bare, det er fint lige at være med. Lidt tysk tema, sådan noget norsk og sådan noget serbisk. Jeg føler, det jeg faktisk mangler, det er en Jude Bellingham. Han vil sådan top det her af. Der er bare en hype omkring Bellingham, så det er ligesom, ja, det er bare ham, man gerne vil have. Så er der Pogba, det er der, vi søger, Ferran Torres. Rigtig klub, hvis det skulle være Jude i hvert fald. Fabio Harvey, Soboslaj. Okay, det er fint til samling. Vi skal ikke have for mange dubletter, fordi vi har også Longstaff. Alvarez. Ben White. Okay, det er det normale kort. Dem har vi åbnet en del af nu. Og der er sikkert sindssygt mange dubletter iblandt. Tom Canwell, det er rigtigt, han tager til Rangers. Og så er vi nede, hvor det begynder at shot. Det der er et guldkort. Prøv lige at se det der guldkort der. Der sker et eller andet helt til sidst. Vi har noget United. Væk med det. Philip Andersen, vi har allerede en autograf. Så har vi noget Battle og Marcos Llorente. Finisher. Haller. Akanji Eliminator. Okay, jeg skal love for, at det skinner. Vi er ude i Next Gen. Jakob Kivior. Okay, okay. Jo! Okay. Igen, signature. Pete. Okay, den er faktisk... Den kan jeg leve med den autograf. For der er rent faktisk... Du kan se, der er et P til at starte med. Så du kan se, det er nok Petris autograf. Og den er vanvittigt fed. Er der flere? Jamie Carragher. En meget old school Jamie Carragher. Og nok også en meget sur. Så det er back-to-back Liverpool Cool Hero. Selvom Alonso var i... I Real Madrid-trøjen, så har vi Pellegrini her, og jeg er lidt spændt på den sidste. Hvad er det for et kort, vi skal til at vidne til? Det skinner helt vildt. Jeg får lidt sådan en Lazio på trøjen. Det kan også være City. Hvad er det? John Stones i en Club 100 Club. Så han er bare 100 i defense. Okay, shit mand. Endnu et af de kort, jeg tænker. Pas nu på, for dem tror jeg ikke, der er ret mange af. Prøv at se igen, man kan bare se. I det rigtige lys, så skinner det der 100 klop der bare lidt mere. Vi lægger det over til Alonso og det samme Pedri. Du skal også herover. Så har vi den her. Sidste håb om en... hvis det er Jude Bellingham, jeg vil gå efter. Prøv lige speed igennem her. Se om vi kan... Ja, rigtig Garnacho med det lyse hår. Eller sådan, hvad med det? Grealish igen, Trent igen. Ja, Shaw har vi også fået et par gange. Okay. Så er vi der. Den vender sig med ryggen til. Så en lille spoiler, hvem det er. Vi kan se, det er... prøv lige Red. Jo, prøv at se, hvordan det er formet. Plus, det er langt tungere end de andre. Pro Elite, Gabriel Martinelli. Og det er vanvittigt tungt. Impact, Finesse og Power, Pro Elite. Tops, de kommer bare ind og klotcher med nye ting hele tiden. Jeg har ikke set det der før. Bonucci. En lille shiny Maurits Kjærgaard. Eller ja. De har ikke det. Nej, det var det, jeg lige kunne se. Så det er Kjærgaard Guard. Og der er også heller ikke... Han er 2x5 med 2A, er han ikke det? Jo. Men ikke noget A. Har vi en battle herinde? Vinny igen. Nu vil vi gerne se Jude. Eliminator Saliba. Så begynder det at shine igen, og det er Next Gen. Bro, ham var wild inde i parken. Mathis Till, tror jeg, han hedder. Allerede i warm-up, tror jeg, ham kom til at score. Han var sindssyg. Yo! Rain Rooney. Og så er der sådan en historie bag kortet. Debut Champions League hat-trick mod Fenerbahce. Og så med et billede, hvor er... Det her, nice. Det er et vanvittigt fedt kort. Og ideen bare, altså bag det er vanvittigt fedt. Ej, jeg tror, der er nogle fede kort her iblandt. Altså med de her Legendary Moment kort. Okay, den passer vi på. Så har vi endnu en autograf. Det er Götze. Han har gjort en VM-final, så fair. Og det sidste kort, det går til Sebastian Haller. Jeg tror faktisk, at der vil ligge noget vanvittigt til sidst, fordi den skinner så meget. Men kortet er meget fedt. Men Haller, det er ikke lige, fordi han overgår sådan Rain Rooney for den her pakke. Og for tidligere, hallo. Ronaldinho. Hvor er det artist of the game. Det beskriver den mand så godt. Han gjorde fodbold til en leg. Og det her kort har været med til nærmest at gøre den her video til en leg. For jeg har hygget mig utrolig meget. Det er, jeg kunne, som sagt, jeg siger det altid. Jeg kunne sidde og gøre det her i timevis. Det bringer så mange gode barndomsminder frem, bare at sidde og åbne dem her, og det har bare udviklet sig endnu mere med årene. Altså sådan nogle legendekort, limited edition. Jeg ved ikke, om det kun er mig, der går op i. Men den måde, de shiner på, det kan jeg så også et eller andet. Og vi har stadig masser af kort endnu, der ikke er åbnet, men det får jeg gjort i andre videoer. Og så må vi se, om vi kan fortsætte noget, eller altså Dinho-standarden, fordi der skal meget til, vil jeg sige. Flere af de der Legendary Moment-kort, vanvittigt fede. Så ja, tusind tak igen til Tops for at sende korten og sponsorere den her video. Og tusind tak til jer for at se med. I plejer altid at tage rigtig godt imod, når jeg laver de her videoer og åbner masser fodboldkort. Og det er jo fedt, for det er noget af det sjoveste, jeg overhovedet kan bruge min tid på. Jeg får muligheden for at gøre noget, jeg alligevel gør uden for kamera, på kamera, og I kan lide det samtidig. Det er jo bare win-win all over. Så hvis I kunne lide det, og hvis I ser flere tops-videoer i fremtiden, smid like, subscribe, hvis I er nye, og ses vi igen næste gang.